Hej, det er Jesper. Jeg sidder stadigvæk herovre på hylden. Jeg tror nu nok, det der med Group, det blev ikke rigtigt til noget, men de har ikke hentet mig. Men det er nu også godt nok. Har rimelig stille, og telefonerne ringer ikke så meget. Jeg har hørt, vi har 25 års jubilæum. Det er sgu flot. Må nogen kunne sende mig en kage? Nå, det er nu også værst, når Hinose, hun kommer og sætter ting op på hylderne. Så rammer hun mine skinneben med den der stige, hun skubber rundt med. Ja. Og så ham Henning Millard der. Han er jo gået på pension. Ja, det tror alle jo. Han har bare fået en hylde lidt længere nede, ikke altså? Og nu vil han så lave det hele om, fordi han engang har boet i kollektiv. Så skal vi sidde på den samme hylde alle sammen. Og det vil jeg altså ikke. Jeg vil bare helst sidde på min egen hylde. Jeg har jo aldrig boet i kollektiv og komme i hinandens ved og sådan noget. Det synes jeg er lidt uhyggeligt. Ja. Jeg vil bare sige tillykke med de 25, ikke? Hej.